Og velkommen til Papskubbers kig på terningspillet Hækmæk. I Hækmæk deltager op til 7 spillere i en grillfest for kyllinger, hvor målet er at få flest orme fra grillen, inden de brænder på. På din tur ruller du alle terningerne, og lægger derefter alle terningerne med et resultat til side, lidt ligesom i Yahtzee. Derefter må du rulle igen, men du må ikke lægge samme resultat til side mere end en gang. Når du er færdig med at rulle, skal du have fået lagt mindst en terning til side med en orm på. Nu er det tid til at tage orme fra grillen. Du må tage en ormebrik med summen af de tal, som du har rullet, eller en, der er lavere. Hvis en anden spiller har en brik med præcis det tal, som du har rullet, må du tage hans brik. Hvis du ikke har rullet højt nok til at tage en ledig brik, eller du ikke har rullet nogen orme, så vender du den højeste ormebrik på grillen. Den er brændt på, og ingen spillere kan få den. Spillet slutter, når alle ormene, der ikke er brændt på, er fordelt til spillerne. Så enkelt er Hækmæk.